2. Men det er Survival Games video 3. Så. Men jeg er først begyndt at kalde videoerne episoder for ikke så lang tid siden. Hvor går det helt? Så skal vi der. Kan jeg ikke bare tage den lidt ned og gøre sådan her? Hvad er det herinde? Det er fandme mærkeligt der. Nå, men jeg vil klippe til gamet går i gang. Hej så igen. Og nu starter gamet om 30 sekunder. Og det her map, det spillede vi også sidst. Hvordan med mit skin? Screenshot. Ej, jeg ved ikke hvorfor jeg tog screenshot. Vi går efter at komme ind i midten. Og det er emeraldene, der er kister. Og den her server har jeg som regel kun... Det var den jeg uploadede på den første video. For at jeg skulle have fået den der. Kør. Svær. Kan vi ikke slå? What? Kan man ikke... Nå, i det her tidspunkt kan man ikke slå os derovre. Ui. Vi er fra liv. Jeg er fra liv for det. Yes. Kan man dræbe nu? Det kan man sgu godt. Bare være kongestærkt. Jeg tror det er det vi går efter. Men ja, noget svært, noget hjælp, noget sådan, nej, prøv lidt, ja, og ling, yes. Ui, så. Det er noget mad der. Men jeg tror det er mig. Sådan. Så er der fight. Klipper til næste ting. Ja, klipper til næste game. Hej til ham. Og jeg har fundet ud af, at inden for den her server, så er det kun det samme map. Der er ikke nogen andre maps at vælge imellem. Simpelthen. Bare sådan. Fuck you. I må ikke få andre maps. Og så går det galt. Det kan jeg lige godt sige. Det er bare. Og vi går den her vej igen. Ui. Der er en kiste faktisk. Yes. Så tør jeg ind
ned her. Yep, det gjorde han vist. Så er det bare med at fnakke ham. Yes, man. Fuck, det er vildt. Nu han at tage det hele. Slet ikke. Så nu går jeg ned og ser ham. Sådan her. Yeah. Nej, ikke samle det helt op igen for siden. Så. Den er vist et godt sted. Og nu chests. Så skal jeg have klippet lige det. Sådan der. Der var lige nogle ting. Den skulle jeg måske lige fjerne. Kan jeg ikke se en skid. Okay, det er kommet to år sådan her. Jeg har lige været i fight. 2 sekunder. Shit, man. Skål. Jeg tror, jeg løber nu.